Modul 7. Mundtlig opgave om kosmologi. En generel misforståelse af Big Bang og universets udvidelse florerer stort i offentligheden og blandt videnskabsmænd. Einsteins specielle relativitetsteori går på, at intet kan have en hastighed, der overstiger lysets. Men denne teori om speciel relativitet gælder kun for hastigheder forårsaget af objekter, der bevæger sig væk fra hinanden af sig selv. Hastigheden, som fungerer i Hubbles lov, er dog en vigehastighed forårsaget af rummets expansion, ikke en bevægelse gennem rummet. Dette er en relativistisk virkning, som ikke er begrænset af lysets hastighedsgrænse. At have en vigehastighed, der er større end lysets hastighed, overtræder ikke speciel relativitet. Det er stadig sandt, at intet nogensinde overhaler en lysstråle. Da Big Bang forekom, skete det ikke som en eksplosion et bestemt sted. Big Bang skete som en form for eksplosion i hele rummet, i alle de små sammenpressede grebfrugter af galakser, hvor galakserne så i deres egen respektive hobe dannede en ligevægtstilstand, og derfra vigede bort fra hinanden i hobene. Efterhånden som tiden gik fra Big Bang, blev farten af denne også større og større i en lineær sammenhæng mellem de galakser, der var størst afstand imellem. For os her på jorden med hensyn til de himmellegemer, der er længst væk, kan denne afstand af viggen og hastighed klarlægges ved hjælp af Hubbles lov, hvor v er farten, h er Hubble-konstanten og d er distancen til himmellegemet. Hubbles lov siger altså, at et himmellegemes hastighed er proportional med afstanden til jorden, og Hubble-konstanten er så proportionalitetskonstanten. Farten kan findes ved hjælp af rødforskydningen ved Dopplerformlen, hvor c er lysets fart i vakuum. Rødforskydningen z defineres så med følgende formel. Rødforskydningen z er altså udtryk for, hvor meget rummet har udvidet sig, mens lyset har været undervejs fra en galakse til os som observatør. Og da rødforskydningen for lyset detekteret fra de fjerneste galakser er større end 1, må det jo ifølge Dopplerformlen betyde, at farten er større end lysets fart, men at lyset stadig kan ses. Derfor kan galakserne godt bevæge sig hurtigere end lyset, ikke af sig selv, men fordi de viger med rummets ekspansion. Det giver os anledning til at forstå, at vores observerbare univers ikke kun er de 14 milliarder lysår stort, da dette er universets alder. Universet er på grund af ekspansionen gennem alle årene blevet cirka 3 gange så stort som dets alder. Hvis man sætter lysets fart ind i Hubbles formel, så får man også en afstand på omkring 14 milliarder lysår. Men da man ved, at det observerbare univers er 3 gange så stort, må der jo være lys fra galakser længere ude, som kan rejse med højere fart end lyset, så vi nede på jorden kan få øje på dem. Tak.